Hej, og velkommen til jul på DigiBibi. I dag vil jeg gerne lave et julekort ved hjælp af appen Christmasy og appen Funto. Det første jeg gør, er at vælge et billede. Det er et billede, jeg har taget på strøget af juledekorationerne. Inden på Christmasy ligger der en hel masse forskellige juledekorationer, som man kan putte på sine billeder. Her vælger jeg bare at lave nogle snipnups, og så vælger jeg nogle lidt større snipnup og sætter dem under de mindre snipnup. Wow, jeg sagde snipnup mange gange i den der sætning. Nu synes jeg så, at mit lille julekort er færdigt. Så nu trykker jeg bare gem. Så åbner jeg appen Funto. Det er basically bare en app, hvor du kan sætte tekst på dine billeder. Så vælger jeg julekortbilledet og sætter det ind der. Du klikker på billedet for at sætte teksten ind, så kommer der ligesom en tekstboks, hvor du så bare kan skrive og vælge skrifttyper. Nu skal julekortet bare gemmes og sendes. God jul!